Så kører vi igen her. Ja. Yeah. Jeg har fjernet jer heroppe fra hjørnen af. Og så putter jeg derover på i stedet for. Fordi I kigger væk derfra, hvor der faktisk skal til at ske noget. Her væggen bagved mig, der skal vi til at sætte de der tingester op. Og jeg er ikke meget for det, fordi jeg skal bore i min væg. Så det her taget mig noget tid om at komme hertil. Og jeg har købt dragpluks til det. Det er slet ikke det, men det er bare alle de huller. Jeg kan forestille mig, der bliver, så det kommer til at se mærkeligt ud. Jeg er ikke helt enig med mig selv om, at det skal gøres. Men når man lytter til rumklangen herinde. Så flekterer den bare mellem de her to æg her. Og en lille smule den der. Så jeg er ikke begejstret for det, der er jeg ikke. Men jeg er nødt til at gøre noget. For ellers så bliver det her bare ved med at se sådan ud, som det gør nu. Og kommer alle via, og det duer bare af det der. Så jeg prøver at se, om jeg ikke lige kan få sat noget op. Jeg prøver at se, om jeg ikke kan få sat noget op herinde. Og så få gjort et eller andet. Så jeg kan komme videre i teksten. For jeg skal også have lavet huller til mine hylder. Jeg skal have lavet huller til billedrammer. Jeg vil gerne have 4 billedrammer herinde. Så jeg skal også lidt tænke over, hvor jeg placerer de der puffy nogen, skulle jeg til at sige. Men det er kun akustisk behandling af lokalet, den eneste, der foregår herinde. Og det er kun loftet, der har fået tur indtil videre. Og jeg er ikke engang sikker, at det har dræbt noget af det skulle have gjort. For der er heller ikke kommet noget ud i hjørnerne. Og ude i hjørnerne, der runger der også en masse, så det er rigtig pøls, det er gang i. Det er sådan halv færdiggjort, uden at være færdig, uden at være gjort overhovedet faktisk. Så det er sådan, så er der pøls. Det er der pøls. Men jeg kunne godt have tænkt mig at have haft et akustisk lokale. Men det tror jeg ikke, det er, det bliver. Fordi jeg er bange for at ødelægge. Og jeg tror ikke, jeg får sat noget på den væg derovre. Jeg kan ikke få mig selv til at gøre det, for jeg ender med at ødelægge. Jeg bliver nok rigtig pølsgørende. Og så skulle jeg have skruet noget på de der låger der, det vi også har gjort. Men det tror jeg heller ikke, jeg får gjort. Fordi igen, det... Ja, den er pøls. Jeg har svært ved at lave huller i min skabslåge. Jeg har svært ved at lave huller i min væg. Jeg har svært ved at hænge noget op, fordi nu ved jeg allerede på nuværende tidspunkt, jeg har haft noget til at hænge derovre. Og alligevel så har jeg pillet det ned, trods at jeg var sikker på, det er sådan her, det skal se ud. Det er sådan her, det skal være. Det her, det er spitsen klatse. Jeg har sådan lidt... Jeg er ikke meget for bare at hænge op, bare for at hænge op. Så er der pøls. Den er pøls. Jeg har lige brugt pænt lang tid på at bare sidde i kreativ værelse og bare kigge på kreativ værelse. Tror jeg har været derinde i halvanden time. Og bare konstatere, at jeg kan ikke, jeg magter ikke, jeg gider ikke, jeg har ikke lyst til, det er bare træls. Jeg kan godt tænke mig at have nogle billeder op at hænge. Og så ved jeg ikke, om jeg skal have de der hylder op at hænge igen. Jeg tror ikke, der kommer flere af de der skumgummifiduser der på væggene. Så må man bare leve med det rumklang, der er. Så det næste, det er sgu nok en oprydning derinde. Jeg ser ikke lige andre muligheder. Halvanden time på at sidde og glo på et værelse, du kan ikke rigtig beslutte dig for, hvad fanden der skal ske. Det gider vi ikke bruge mere energi på. Slut.